Lad os folkens, det er flødebollen her, og som I kan se, så skal vi spille i dag Escape Wild West OB. Vi venter lige på, at vi bliver loadet ind. Og det er noget med, at vi havde rådet et eller andet 100 år i fængsel, eller hvad. Kravler vi igennem hullet. Jeg går ikke ud fra, at den her bliver så lang, fordi det var vist ikke så langt oppe, og vi plejer at være ret gode til det, så... Og jo, det kan være, at vi lige skal gå ind i saloonen. Er det saloonen her? Kan man spille på noget? Ja, man kan spille, men der kommer ikke noget lyd. Hvad skulle det være? Nå, skal vi komme videre? Eller skal vi lige se, noget, om der er noget henne i hestevognen? Ikke noget? Og fangetransport? Nå, lad os komme videre. Jeg hopper på tønderne. Hvis I har en idé til en obby, vi ikke har spillet, så må I godt skrive det. Og selvfølgelig også andre spil, men lige nu mangler jeg obbyer. Sådan der. Så er vi oppe ved kirken. Nej, jeg vil faktisk gerne lige se, om der var noget hemmeligt heromme. Nå, det ser ikke sådan ud. Så går vi op her. Og op her. Og glider ned. Ja. Og der er en slange her. Og gør ikke noget. Hvad er det her? Et skelet gør heller ikke noget. Så er der en TNT. Det skal man passe på, bliver hoppe på. Sådan der. Og sådan der, og sådan der, sådan der, og sådan der, og sådan der, og sådan der. Det talte ikke. Jeg ramte den da ikke. Sådan der. Guldmin. Pas på, vi ikke hopper for langt. Sådan der. Så er vi herinde, og så skal vi hoppe på de her skeletting. Og skal vi den her vej, tror jeg, eller ved jeg, eller jeg tror jeg. Og så skal vi ned ad guldbarne. Skal vi passe på skorpionerne her? Eller er det ikke skorpioner? Der var det lige før vi hoppede for kort. Og så skal vi gennem slangen. Der er slangeæg her. Der sker måske ikke noget med at gå igennem, mens de er på, eller hvad? Og så skal vi hoppe på slangeægget her, og over på kaktusen. Er det egentlig ikke en kaktus, vel? Det gør ondt i fødderne. Og ja, der er den her. Der skal man passe på. Nej, jeg skal ikke sidde her. Jeg skal...
Nej, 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 jeg skal op i vognen. Jeg skal... Skal op i vognen, og så skal jeg derind, og så skal jeg herover. Og så skal jeg ind i toget. Jeg tror lige, fordi jeg har set andre YouTubere spille den her, og de bliver bare slynget rundt af den der. Tada, så er vi sådan set klar. Den var ikke så lang, men jeg tror, det var det, jeg tænkte. Okay, kan man overhovedet ride nogle steder, eller bliver man bare begravet i kviksand? Okay. Jeg gider bare ikke at gå fremad. Jeg vil derop. Den kan hoppe helt vildt høj, men den kan ikke gå frem og mæsten den. Så jeg ved ikke, hvordan vi skal komme derop. Jo, måske hvis vi nu... Jamen, det ved jeg ikke, om vi kan, fordi hvis man ikke kan... Kan vi ride op her? Det hjælper jo ikke noget, fordi vi kommer ikke... Nå, jeg tror faktisk, jeg vil være lige her, og så vil jeg sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne et like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie, hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, så også abonnere for fremtidige indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.